Det er med en app, der hedder 4D-scan. Du kan selv prøve det. Har du en telefon med? Ja. Hvad har du, en Android eller iPhone? Jeg har iPhone. Så gå på App Store. Prøv at se, nu står han derhenne. Kunstneren. Ej, det der, nej. Det der, det er fucking cool. Hvis du går på App Store. Okay, han står der stadig, det gør han ikke.